En af fordelene ved delebilsordningen, det er, at med jævne mellemrum, så bliver bilen afhentet, serviceret, vasket og støvsuget og stillet tilbage igen på sin plads. Så i dag er det blevet dagen, hvor bilen den skal en tur til bilvask og støvsugning. Så det glæder vi os til. Så er delebilen kommet tilbage fra rengøring, så det er jo en fornøjelse. Vi har en bil, der er blevet støvsuget og rengjort indvendigt. Der er fyldt sprinklervæske på, og så er den selvfølgelig blevet vasket udvendigt. Så den står som en rigtig ny og fin og klargjort bil. Og det er jo en fornøjelse, når man i hverdagen skal ud og køre bil. Ja, det var jo endnu en af fordelene ved at have en delebil, altså at få den vasket og støvsuget indvendigt og serviceret. Så det var jo totalt lækkert. Har du lyst til at høre mere om muligheden for en delebil der, hvor du bor, så find os på Facebook og skriv til os. Vi kan altid snakke om det. Hej.